Voila. Så. Og hej Claus. Ja. Har det været en hård dag, eller hvad siger du? Lange dage. Og det bliver, det bliver en dejlig stream, men det håber jeg da. Jeg vil se, om jeg kan huske spillet så godt som muligt. Jeg håber på, at jeg har fået justeret joysticket til korrekt. Så. Lad os se, hvad der sker. Vil du rappe opretningen? Ja tak. Jeg regner med, at vi skal spille hele spillet. Vi tager den der. Yes. Og så lad os håbe på, at det ikke lagger for meget, ligesom sidst. Der var intet ved nattens stjernehimmel, der kunne antyde, at sære og mystiske hændelser snart ville finde sted. Men mens de intetanende moklere lå og sov, kom en kæmpe susende ned fra nattehimlen på en enorm motorcykel. Jeg går lidt væk. Jeg tror, jeg larmer lidt. Kæmpen, der hedder Hagrid, efterlod et bundt indpakket i tæpper på dørtrinet ved ligustervænget nummer 4. Inde i bundet lå en baby. Harry Potter. Drengen, der overlevede. I de følgende 11 år boede Harry Potter hos sine rædsomme plejeforældre, hr. og fru Dursley. Indtil den skæbnesvangre dag, hvor han modtog et indmeldelsesbrev fra Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Hagrid tog Harry med til Diagonalstræde for at indkøbe ting fra en højst usædvanlig liste over skolesager. Snart efter tog Harry med Hogwarts-ekspressen fra perron 9 3/4 og efterlod moklernes verden langt bag sig. Harry sad med fordelingshatten på sit hoved og håbede, at han ikke skulle bo på Slytherin-kollegiet frem for Gryffindor-kollegiet. Gryffindor. Ikke Slytherin, hva? Sagde hatten i hans øre. Du kan blive til noget. Det er der alt sammen i dit hoved, og Slytherin vil hjælpe dig på vej. Hvad siger du? Nå, men hvis du er sikker, det har du bare at være. Gryffindor! Nemlig. Ja. Åh, frygteligt. Jamen, grafikken har aldrig været bedre siden da. Det ser så virkelig ud alt sammen. Jeg har glemt de der sko hyler hver gang han går. Velkommen til Hogwarts skole for heksekunst og troldmandskab. Jeg er Albus Dumbledore, jeres rektor. Hogwarts er fuld af hemmeligheder, Harry. Så søg på hver en dør. Men husk, ikke alle hemmeligheder er gode at afsløre. Alt er godt afsløre. Åh, det minder mig om korridoren på 3. sal. Der er forbudt ombudt område for alle, der ikke ønsker en meget pinefuld død. Nemlig. Nå, lad os lige se. Okay, igen i mindste grund med analogpind. Det var da rart. Og... Skat, okay. Splat, dinge not, tag fat. 4 pragtfulde ord, ikke sandt? Ja, yeah, right. Okay, godt. Godt, godt, godt. Jeg kan ikke huske ret meget. Jeg kan huske, at man skal bruge Wingardium Leviosa til at løfte dem derop for at kunne komme ud. Og jeg tror, det er henne, det hvor, at det er altid rart at se et nyt ansigt, og der er en elev fra Gryffindor. Det skal du være glad for. Tak. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst åbnede. Jeg er en smule rusten, må jeg indrømme. Okay. Men hvis du kan finde det rette kodeord, skal jeg nok forsøge. Det var jeg da glad for. Afsted med dig, men vær forsigtig. Der lister nogle sære og skabninger omkring. Yes, så det var slet ikke her det der, hvor salen den var, hvor man kunne sige, hvad de alle sammen havde. Jeg kan slet ikke snakke lige nu. Så. Men af dem, der ser med, er der nogen, der kan fortælle mig, om lyden den er god eller dårlig? Og så skal jeg nemlig lige hurtigt selv tjekke, hvordan lyden den er. Så jeg ordentligt tjekke det
selv. Jeg håber ikke, der kommer for meget dobbeltlyd. Der er lyd på mig i hvert fald, så det er bare mig, der sidder og snakker. Frygteligt. Og hele tiden skulle dreje rundt på R1 og R2, eller ikke R1. R2 og L2. Og det er det start. Jeg har ingenting. Det er så dejligt. Og man starter bare så godt ud med, at man ved intet om, hvor man skal hen. Jeg kan dog huske, at den her er en hemmelig dør. Nemlig. Og der var det første kort. Og det er jeg ked af at høre, Claus. Skal vi lige se i troldmandsbogen? Så håber jeg, kan gøre dig en smule glad med lidt gammeldags retro Harry Potter til PlayStation 1. Merlin, middelalder, ukendt årstal. Den mest berømte troldmand til alle tider. Sommetider omtalt som tryllemestrenes prins, var medlem af kong Arthurs hof. Nemlig. Og det var Merlin altså. Giv ham en stor hånd. Og hvis du kan høre lidt musik udendørs, så er det fordi der er åben himmelkoncert. Så. Og hovedpine kan jeg godt følge med på, faktisk. Det har jeg også haft lidt af. Med det arm må du være Harry Potter. Jeg er Fred Weasley, og det er okay. Min bror George. Hej med dig, Harry. Vi har et forslag at stille dig. Men det er jeg ked af at høre. På Hogwarts findes der specielle portrætter. Du har haft en rigtig uheldig dag i dag. Og bag de specielle portrætter findes der præmier. Det er selvfølgelig ikke alle, der kan åbne portrætterne. Man skal kende kodeord. Og nu hvor jeg har dig, Claus. Hvis du giver os nogle multismagsbønner med ørevokssmag, skal vi nok fortælle dig kodeord. Prøv at se, om jeg kan installere Destiny 2 igen. Som ligger bag portrættet af den fede dame i pink. Jeg så lige, at jeg har en smule plads nu til at kunne muligvis have det på min PlayStation. Og så kan det være, at jeg lige kan komme højt nok op i level. Kodeord. Caput Draconis. Så. Jeg har ingen anelse om, hvor jeg skal hen. Jeg gætter bare. Når du drikker en vikingvalgt elixir, så får du dit gode helbred tilbage. Bemærkelsesværdigt, ikke sandt? Sikkert. Der kan man gemme spillet. Okay. Så jeg tog lige frøerne, der hoppede. Læs profettiderne. Sidste nyt om indbrud i Gringotts. Efterforskningen af indbruddet i Gringotts fortsætter, og det rygtes at være en gerning gjort af mørkets troldmænd. Okay. Gringotts-nisserne fastholder i dag, at intet er fjernet. Indholdet i pågældende boks, som forbliver uidentificeret, var blevet fjernet tidligere samme dag. Nemlig. Læs besked. Vær venlig at holde orden i opholdsstuen. Okay. Hvis du mister udholdenheden, så snup en platugle. Den giver dig nye kræfter. Og når du siger platugle, så mener du de der tusser, ikke? What? Jeg har ingen anelse om, hvad jeg laver. Lyden på spillet er meget højt, når nogen snakker i spillet. Og har svært ved at høre dig, og ellers er lyden fint. Okay. Indstillinger. Lydindstillinger. Det kan være, det er den her måske. Der er ikke sådan en, der hedder generelt. Nå, jeg håber, at det her, det hjælp. Og ellers så skruer jeg en lille smule ned for den lige om lidt. Så må du lige fortælle mig, om det her, det hjælp. Vil du gerne have kodeord til portrættet, Harry? Eller er det stadig for højt? Du skal bare give os multismagsbønner med ørevokssmag. Og forresten, pas på den Slytherin-elev, Draco Malfoy. Han stjæler vist ting på Gryffindors elever. Nemlig.
så du må lige fortælle mig, om det hjalp, Claus. Det vil være rart. Men tak, fordi du siger det. Jeg prøver lige at gå herop. Jeg kan ikke huske. De er begge låst, jo. Ja. Og det her, det er en Amelie Borgerion, ja, nemlig. Åh, man tager skader og hoppe højt. Det gør man nemlig. Det har jeg lige glemt alt om. Så, men ja. Jeg ved ikke, om det hjælper at skrue en lille smule ned, og ellers så gør jeg det på stream, så skruer jeg bare lidt ned for selve spillet. Jeg kan huske, der står Ron, og han fortæller mig om et eller andet lige om lidt. Hej Harry, kan du huske mig? Ron Weasley? Den slimede Slytherin-elev, Draco Malfoy, løb igennem denne dør. Jeg tror, det var din ule Hedwig. Lad os løbe efter ham. Okay. Kan I også høre det der klik, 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 lyd der er der engang imellem? Ganske forfærdeligt. Men sådan er det vel at spille PlayStation 1-spil. Kom Harry, lad os finde Hedwig. Ser man det, ser man det. Er det ikke den berømte Harry Potter? Jeg er Draco Malfoy, og du gør klogt i at vise mig respekt. Nemlig. Leder du efter din ule? Hvor sløse er der ikke at holde øje med den? Bravo, han. Skrub hjem til din mor, Potter. Åh, undskyld. Du har jo ikke nogen mor, vel? Så. Han er den ledeste fyr. Ignorer ham bare. Vi Gryffindor-elever bør holde sammen. Nemlig. Gryffindor-elever mig. Kom, Harry. Følg mig. For at klatre op, skal du bare trykke fremad på din controller. Ja. Og for at hoppe ned, er det det samme. Lad os komme afsted. Det er bare lige den her væg, den ser som I tænkte som ud, men jeg tror ikke, det er noget, jeg kan gøre her. Nej. Så. Hop bare. Følg mig. For at springe, skal du bare gå ud til kanten og blive ved med at trykke på retningstasten. Ja. Vi skal lige holde øje, om der er hemmelige døre. Hoppa! Se, der er endnu en fjer. Jeg skynder mig tilbage og bevogter indgangen, mens du redder Hedwig. Så er lyden okay nu, Claus? Eller hvordan er vi ledes? Eller er jeg stadig lav? Jeg kigger lige hurtigt. Hallo, 10, 12, 14. Altså, jeg synes, jeg er okay højt oppe, men jeg kan godt skrue en anelse ned mere for spillet. Sådan der. Så håber jeg, at alt er okay. For man kan jo sige, jeg kan ikke rigtig høre det selv, jo. Du-dum. Jeg kan heller ikke skubbe til de her døre. Eller de her døre. Jeg regner med bare det dør nu. Jeg kan ikke skubbe til de døre. Ja, jeg kan skubbe til den her dør. Klaus Harry Potter. Ja, du kan godt høre det der klik. Næsten hovedløse Nick. Det var det, jeg siger. Gryffindors husspøgelse. Men sådan må det bare være. Se, hvor højt dit rum er. Du må helt op i toppen for at komme ud herfra. Hvis du vil se dig omkring, skal du trykke på din trekant-tast. Tryk trekant igen, når du er færdig. Okay. Frit kamera, hva? Og en lille edderkop. Man kan ikke klikke på nogle af de her billeder. Jeg mener heller ikke, man kunne i forvejen. Ja. Ja. Quack. Klik. Der er noget, jeg ikke helt har forstået med at skulle hoppe herop faktisk. Altså, det var en mulighed, man kunne.
Der er jo ikke noget at se her, altså sådan hente, eller hvad man skal sige. Men sådan er det. Man kan prøve at hoppe ud og dø måske, det var det, jeg kunne forestille mig, man kunne med det. Nogle snegle er undsluppet fra lektionen i magiske dyrs pasning og pleje. Pas på, de er særdeles giftige. Wow. Tryk på X-tasten for at bruge en koldbyttebesværgelse med din tryllestav. Det skal nok bremse de væmmelige tingester. Hvorfor kan jeg ikke kaste en salt? Og pas godt på giftige sneglespor. Giftige salt. Eller saltbesværgelse. Åh ja, boom. Det er meget højt, er det ikke? Eller er det bare mig? Du kan bruge dine L2 og R2 knapper for at dreje din synsvinkel. Det ved jeg godt. Ah! Jeg har lige undgået alting, men lige den der, nej. Den må jeg ikke undgå. Brug døren. Vi bruger døren, vi åbner døren. Hvad siger du, Bo? Tryk på trekant-tasten for at se på dine omgivelser. Det vidste jeg godt. Du kan også lave en flipendo-besværgelse herfra. Se hvad du kan finde og lad din flipendo gå ud over. Så det er din koldbøtte. Og det er en flipendo. Eller er flipendo og koldbøtte den samme? Hej igen. Hej. Kan du mærke til at de giftige snegle glimtede? Ja. Ting der glimter kan påvirkes af en flipendo koldbøttebesværgelse. Nå, flipendo koldbøttebesværgelse. Dette er en trylleblok. Din flipendo koldbøttebesværgelse kan flytte den til side. Nej, virkelig? For at flytte en trylleblok skal du bruge en flipendo besværgelse mod den. What? Kan man det? Wow. Wow. Jeg hopper bare på den. Point til mig. Hoppa. Wow, fik man også point for at fjerne det. Wow, jeg slet ikke huske. Står der en rot og danser? Oj, Da-dam-do. Åh, firkant. Ikke kryds. Mørkets herre. Måske. Det kan også være mange andre. Nu er du kommet så langt. Se nu lige på dette. En høj trylleblok som denne skal have en stærk flipendo-besværgelse for at kunne flyttes. Det troede jeg også, de andre skulle. For at bruge en styrket flipendo-besværgelse skal du holde firkant-tasten nede for at opbygge kraft, før firkant. Du bruger besværgelsen. Sandelig firkant. Flipendo. Jeg husker, der var så mange gange, hvor jeg prøvede at hoppe flipendo. Der, hvor man så en. Fordi jeg tænkte, der må være noget hemmeligt. Og bagefter troede jeg, der var noget hemmeligt deroppe, ikke? Men så vidt jeg ved, så kan man slet ikke komme deroppe. Uden man snyder. Men der var den der. Og derfor har jeg hele tiden tænkt, man burde på en eller anden måde kunne komme deroppe på. Så hvis jeg nu kan hoppe dertil.
Så burde jeg... jeg kan måske komme derop. Jeg har bare aldrig kunnet det før. Okay, vi prøver lige at sætte den der. Okay, okay. Det er det nyt for mig. Jeg kan huske, drenge har jeg altid tænkt. Ej, jeg kan ikke komme derop, fordi der er for langt og sådan noget. Men der er jo selvfølgelig en frø. Og det betyder så, at der er en lille chance for, at man kan komme derop. What? Mindblowing, du. Okay, hvad skete der lige for kameraet? Kan jeg også komme derover? Nej, okay. Det er første gang, jeg er kommet derop. Jeg er lidt overrasket over mig selv. Kom nu op. Også husk på et eller andet tidspunkt, så hoppede jeg altid for langt. Og så døde man bare hele tiden. Jeg er Neville Longbottom. Malfoy lukkede mig herned og stak sig af gennem min hemmelige gang med en ugle. Nu har disse fortryllede bøger fanget mig. Jeg har tabt min tryllestav, så jeg kan ikke skubbe bøgerne væk med en flipendo. Brug R1-tasten til at rette din tryllestav mod de flyvende bøger. Brug dernæst X-tasten til at lave besværgelsen. Yes. Så... boom. Flipendo. Flipendo. Okay, så... jeg har lige tænkt mig at kigge. Der var noget? Nej. Boom. Sådan der. Nailed it, du. Hvad siger I så? Første klasse troldmand her, hva'? Håndtaget er her et sted. Der! Jeg fandt det! Yeah, right. Jeg tager den her hemmelige dør, okay. Jeg tror ikke, de er hemmelige dør. Der er uglen. Jeg mener Hagrid. Jeg er så god til at huske navnet. En stærk flipendo-besværgelse kan få Hedwig ud fra de tremmer. Hold X-tasten nede for at lave en besværgelse. Ja. Jamen, du ved jo godt, hvordan de vinder i virkeligheden, Claus, i filmene også. Det er jo fordi, de render rundt og tør af og vasker op og sådan noget. Jo. Det er du får til for. Lige trækker stolene på plads og skubber dem ind og sådan noget. Ja. Men jeg kan godt give dig huspoint, hvis du begynder at gøre rent derhjemme. Det er, så vil jeg sidde her, når du har støvsuget bare sådan 5 point til... Og du var Slytherin, ikke? Så Slytherin! Jeg ser, du har reddet Hedwig. Hun var ivrig efter at komme ud, så jeg åbnede døren for hende. Det skal nok lære mad for at ikke komme på tværs af os. Hej, jeg er Neville. Jeg er også til Gryffindor. Harry hjalp mig til at slippe væk fra nogle baskende bøger. Rart at møde dig, Neville. Men kom nu ned. Hvordan skal Malfoy lære noget af det? Gå bare i forvejen. Jeg tror, jeg har mistet min tusse Trevor. Kom så, Harry. Lad os komme afsted. Jeg vil ikke med dig. Jeg spiller OG RPG right now. Det er en kost. Wow, wow! Hedwig hentede en kost til dig.
Jeg skal nok vise dig, hvor flyvetimen foregår. Følg mig. Ja, måske. Det kan også være, at jeg bare går selv. La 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 la. La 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 la. Nej. Her er indgangen til flyvetimen. Men pas på, Harry. Jeg har hørt, at fru Hooch er temmelig streng. Jeg venter stadig på min kost. Vores tåbelige ule er fra stenalderen. Det kommer til at tage en evighed. Jeg venter på dig her. Jeg vil ikke derind. Nej! Jeg er Madame Hooch, din lærer. Der vanker kollegiepoingbonus, hvis du mestrer en eller flere af de følgende opgaver. Okay. Styr din kost ved at bruge retningstasterne og tryk på X-tasten for at bevæge dig frem. Okay. Først skal du flyve igennem hver af de ringe, der viser sig i rækkefølge. Okay. Flyv, når min fløjte lyder. Okay. Hvilket dyr jeg vil have? Jeg tror faktisk, jeg vil have en kat. Altså, hvis jeg kunne få lov til at vælge. Jeg vil have den der. Jeg kan aldrig finde noget af det her. Godt klaret. 5 point til Gryffindor. Okay, jeg klarer den alligevel. Den næste prøve er lidt sværere. Men hvis du siger ulerotte eller frø, så vil jeg tage en ule. Så kunne jeg få post. Farten, hvis du vil dreje skarp. Men jeg havde valgt en kat, hvis man måtte. Klar på dig. Fordi katte er mere venlige. Når min fløjte lyder. 1, 2, 3. Okay. Så op er op, og ned er ned. Det er ikke det, der omvendte styringssystem. Eller er det det omvendte, er det det, der gør en bedre? Når man flyver normalt, er det op, ikke ned? Ja, du kan bare flytte dig lidt, dame. Skarp sving. Op. No! Hvordan er den henne? Hvorfor er du helt derovre? Ja! Jeg er nået det. Jeg vil belønne med 10 kollegiepoint for den flotte indsats. Ja, ikke, man kan godt have en kat, så jeg tager en kat. Der gives bonuspoint for en perfekt scoring. Nej. Du skal ligesom før flyve igennem hver af de magiske ringe. Koncentrer dig nu. Når min fløjte lyder. 1, 2, 3. Flyv for den der. Jeg synes, kosten er meget livlig. Hvad? Jeg fløj der igennem den. Jeg får ikke nogen bonuspoint for det her. Hvad? Hvorfor er det så besværligt? Jeg er ret. Det godt klaret, Potter. En god scoring. 5 kollegiepoint mere til Gryffindor. Du mestrer nu de grundlæggende principper i kosthåndtering. Løb nu afsted med dig. Jeg kan ikke finde ud af at flyve kost. Jeg kan ikke finde ud af at køre bil i spil. Så jeg tror, det går ud i lige. Hej Harry, har du truffet Hermione? Hun tror, hun ved det hele, og så er hun lærernes kæledægge. Nej, jeg er ikke. Hej Harry, besværelsesteamet begynder snart. Er det ikke spændende? Hun er ret irriterende, er hun ikke? Ha? Hvem siger jeg vil til team?
Jeg ved, at man kan gemme her. Man går lige op og snupper dem her op, og så gemmer jeg, og så går jeg ned og snakker med de andre igen. Gemspil. Ja, tak. Godt. Og nu fortsætter vi vores store eventyr tilbage, hvor det hele begyndte. Jeg drømte engang, man kunne åbne den her over. Men den kan jeg kun hoppe op på. Og det samme med den her. Men den kan man også kun hoppe op på. Så vi går lige over og siger, hvor blev det nu af? Jeg kan ikke huske, om de er gået deres vej. Men jeg har ikke brug for at lære magi. Se Potter, så mødes vi igen. Tager man en rundtur på slottet, eller hvad? Ja. Så kommer du ikke længere. Du slipper ikke forbi mig, uanset hvor meget du prøver. Okay. Fanget på et stort, uhyggeligt slot. Men dog, jeg tror Potter er ved at græde. Jeg kan ikke huske, at man kan gå den der vej, før man har klaret lektionen. Der er mange ting, jeg ikke kan huske, hva'? Hey, jeg kan også gå derhen. Jeg går bare alle steder hen. Jeg har ikke engang begyndt spillet endnu. Hvem har brug for at lære Wingardium Veliosa, når man kan gå rundt på Hogwarts? Jamen, vi tager da bare lige krypten. Jeg havde det her sted som lille. Tag bare alt det med. Herr Potter, selvom du er berømt, har du ingen ret til at snage. En dovendyrhjerne mangler i mit klasselokale. Ingen undervisning, før den er returneret. Okay. Men det var ikke, fordi jeg ville have undervisning. Jeg undrede bare, at jeg kunne gå den her vej, før jeg har taget Wingardium i Liosa-klassen. Jeg kan slet ikke huske det her. Nå, hvor synd. Potter kan ikke slippe ud af slottet. Nej. Tag tilbage til mørklerne, Potter. Du hører ikke til blandt troldmænd som mig. Okay. Bye-bye. Nu har jeg bare set, at man kan komme mange steder, uden jeg lige vidste. Er der så nogen af de her op, der er åben, eller hvad? Det fik jeg ikke lige gennem. Nej, der er låst. Jamen, er der ikke noget? Her er der ikke noget. Den havde jeg været. Hej! Klokken ringer stadig. Sjovt. Vi gemmer lige en gang til. Allerede 12% klaret. Jeg er den hurtigste til at gennemføre Harry Potter, men bare 12% klaret. Nej, jeg har glemt min trylleformularbog. Jeg indhenter dig, Harry. Og man kan ikke engang bare sige troldebog. Troldebog. Jeg kan ikke engang snakke. Tja. Nu bliver jeg låst inde. Nå frem til besværgelsestimen, før tiden er gået. Gå gennem de flydende uger for at starte stopuret. Okay. Jeg er også lavere. Jeg kan hoppe op der. Nej, okay. Go!
Åh nej, det er her, det går galt. Åh ja. Man må ikke hoppe for langt. Uuuuj. Åh nej, ikke lækken. Ah, jeg når der lidt til tid. Det eneste jeg vil have, det er multismagsbønderne. Nail it. Du må være Harry Potter. Velkommen til besværgelsesteamen. Du kommer præcis til tiden. Gør det? Velkommen, unge troldmand. Jeg er professor Flitwick. Og i dag skal du lære Wingardium Leviosa-besværgelsen. Nemlig. Hold øje med min tryllestavs bevægelser, og tryk på symbolknappen, den peger på. Okay. Udfør hver sekvens tre gange for at lære Wingardium Leviosa-besværgelsen. Nu skal du prøve. Husk at trykke på symbolknappen, som min tryllestav peger på. Vær parat! Det var godt! Fremragende! Perfekt! Haha! Ja, perfekt. Har så lært det nu? Fremragende! Fortsæt! Det bliver sværere! Åh nej. Ikke godt! Det var godt! Fremragende! Det må også godt lade være med at lægge, når jeg gør sådan noget. Perfekt! Blot! Nu behersker du Wingardium Leviosa-besværgelsen. Ha? Potter, Granger og Weasley. Følg mig og se, hvordan Wingardium Leviosa-besværgelsen fungerer i praksis. Tak. Hør nu godt efter. Et objekt, der kan besværges, vil være markeret med en gul gnist. Et besværget objekt kan løftes. Hold X-tasten nede, hvis du ønsker at ændre på svævehøjden. Prøv at løfte timeglasset op på pedestalen for at åbne døren. Okay. Tryk trekant for at slippe objektet. Det havde været sjovere at gå i skole, hvis man inden time begyndte at skulle hoppe fra bord til bord og samle bøger. Ja. Det havde været sjovere. Det er bare for meget mad for at tog din ule. Vi burde bruge denne besværgelse for at give ham en lærestreg. Det gør du bare selv. Jeg kan ikke vente med at få objekter til at svæve. Husk at bruge firkantasten for at ændre tingenes svævehøjde. Er vi enige om, hun sagde firkant? Wingardium Leviosa. Wow, så dramatisk. Godt klaret! 5 point til Gryffindor. Gryffindor? Siger de så også. Slidt to vinder. Og Hufflepuffe. Det er nok derfor, jeg siger Gryffindor, når jeg siger Gryffindor. Et papir. Kære Harry, vær flink og mød mig ude på området. Du kan komme ud på slottets områder gennem hoveddøren. Smut forbi til en kop te og en sludder. Men hvad med dig, Claus? Hvis du kunne vælge mellem en ule, rotte, frø eller kat, hvad havde du egentlig valgt så? Eller bare generelt, alle dem, der også kommer til at se mere i fremtiden, hvad havde I valgt? Bare skriv det i kommentaren. Vi gemmer hele tiden. 14%. Wow, jeg er hurtig til at gennemføre det her spil. Kan jeg stadig gå hen? Åh, hej igen, Potter. Jeg ser, du vendt tilbage for at få mere træning. Nej, egentlig. Jeg har en særlig opgave til dig. Nogle af Hagrids Flitterbimøl er sluppet ud på gårdspladsen. Hvis du er hurtig, kan du nå at fange dem alle. Okay. Okay, parat, Potter. Nej. Hvorfor er der altid tid på sådan noget her? Det var 5.
Ah, jeg når ikke den op. Hvorfor er der en helt herop? Mangler en. Hvor er du henne? Du er lige der. Fang den! Fang den! Nælen. Du har fået fat i dem alle. 10 point du har valgt ulen. Yes. Jeg belønner den indsats for skolen med 10 point til Gryffindor. What? Hvorfor to gange Gryffindor? Nå. Kan jeg så bare gå derind igen? Nej, okay. Er der andre steder, jeg bare kan gå ind uden... Nej. Jeg er frygtelig. Jeg giver mig en gang til. Ligesom i gode gamle dage. Jeg skal altid give dem. Du ved ikke aldrig, hvornår ens mor lige kommer og siger, du må ikke spille mere. Og så bliver der slukket, og så er det det. Åh, oh, var det en dør? Jeg kan ikke gå igennem døren. Så er jeg ret sikker på, at det er lys her. Kan jeg sige? Wingardium Leviosa. Nemlig. Jeg kan ikke huske, at det går på bordet et eller andet sjovt sted. Wingardium Leviosa. Det skulle du åbenbart. Det skulle du nu. Jeg fik point for at gøre det. Åh, flere døre, jeg kan gå igennem. Den store foyer. Hemmelig dør. Yay. Salazar. Slatter. Kan jeg lige tage en torsruller ind? Salazar Slytherin. Middelalder, ukendt årstal. Medstifter af Hogwarts. Gav sit navn til et af de fire skolekollegier. Yes. Når jeg ser en bog, så ved jeg godt, hvad det betyder. Dem snupper jeg. Våben, galleriet. Jeg vidste slet ikke, man kunne alt det her allerede. Det var et meget lille våbengalleri. Kan man så allerede gemme herinde igen? Wow. Det tror jeg så, jeg lige springer over. Hedde det virkelig våbengalleriet? Wow. Jeg skal ikke huske, der var et våbengalleri. Pas på rustningerne. Jeg tror, at Peeves er på spil. Hvad med Peeves? Jeg håber aldrig, at jeg møder en af dem. Så lad være med at gå over i våbengalleriet. Hemmelig indgang. Har du læst bøgerne? Altså Harry Potter bøgerne. Der jeg læst et under toren. Jeg har faktisk ikke læst de andre på den måde. En eller anden klam Slytherin elev har tryllet alle mine platugler, græskar og kedler op i luften. Men jeg kender rigtig mange der har læst alt. Ved at bruge din koldbøttebesværgelse til at hente. Jeg kender mange der har læst bøgerne, Claus. Ah, jeg skal skyde ned under. No. Ah.
Nej! Haha, nailed it. Har du læst bøgerne? Tak, Harry. Her er mit berømte hekse- og troldmændkort som belønning. Altså, jeg må lige sige, er jeg god eller hvad? Cornelius Agrippa. Ja, lad mig vide, hvem det er. Oh, men jeg har faktisk læst den bog, der hedder Bøgerne vs. Filmen, eller hvad man skal sige. Cornelius Agrippa, 1486-1535. Berømmet troldmand, der blev fængslet af moklerne på grund af sine skrifter. Gå den igen. Nej. Brug dør. Der er ikke noget igen. Det er bare en dør. Der er flere rustninger. Whee. Pas på. Lige bare om den er slået. Slå nu for det da. Altså også nogle flotte rustninger, de har her. Du har kun set filmene. Uøj, nu kan jeg altså ikke lige vente på ham, da han blev færdig med at slå, så... Nail it. Blev kun ramt en gang. Ikke nogen død endnu. Læg mærke til det. Ingen død. Så går jeg nemlig bare... Hvor mange... jeg mangler kun 3. Vi gemmer lige. Gemmer lige. Mangler kun 3. Jeg skal ikke op igen. Jeg vil gerne herned. Indgangs... Ha? Men hvad synes du om filmene? Hvad for en film er din yndlings? Så kan man også spørge, det er sådan lige hurtigt. Og 7 del 1 og 2 er ikke den samme film. Det er okay, jeg dele dem op, hvis den er. Nå, så det her, det var tilbage. Wait, what? Ha? Hvordan hang det? Hvad? Jeg mangler kun 3 multismagsbønner. Hvor er de sidste 3 gule multismagsbønner? Jeg vil vide det. Jeg ved ikke helt, hvordan det giver mening. En anden dør åben. Det er stor sagen. Fanden. Det var det, det hed. Jeg tænkte på det der spiseområde. Men det er også stor sagen, det. Jeg har fundet de sidste 3. Ha? De sidste 3? Nå. Ej, jeg kan ikke lave magi her. Okay.
lige sætter os ned og spiller noget troldmandsgang. Okay, det er okay. Fylder jeg egentlig for meget af skærmen? Jeg kan ikke helt beslutte mig, om jeg skal gøre mig selv mindre end det. Det ved jeg faktisk ikke helt. Og Snape han stod der. Så... Wingardium Leviosa. Den film, du har set flere gange. Det er altså ret pudsigt, Claus, fordi det er faktisk også min, altså nummer 3, Fangen fra Azkaban. Det er ikke fordi, jeg har set den flest gange, det er bare fordi, der var ulve med. Og det gør sådan helt automatisk, at det bliver min yndlings. Så det er meget sjovt. Er du lige valgt den? Det er tid til en lektion, Potter. Lad mig lære dig noget om hvem er så din yndlingskarakter? Hvem er din yndlingskarakter fra Harry Potter? Og der er frit valg på alle hylder. Du må også vælge en, der slet ikke ved noget som mest om. Au. Jeg ikke huske, skal jeg samle dem op? Det mener jeg, skal. Og så kryds. Ja. Ah, misset. Whoopty. Crap, tag dig den opkomling. Og nu, Potter, skal du få lov til at smage mine super troldmands crackers. Virkelig. Virkelig, var det det bedste navn, du kunne finde på? Jeg kan slet ikke huske, at han siger sådan noget. Du ligner en flødebold med et hoved. Ej, det nåede jeg ikke lige helt at få. Men sådan er det bare. Wee. Ah, what? Spis den. Altså, hans ansigt dernede ser næsten bedre ud lavet, end som han egentlig er blevet lavet. Det ligner i det mindste en lille smule ham fra filmen. Crap, din idiot! Du skulle beskytte mig! Goyle, kom herind! Nu skal vi vise den grønne ært, hvem der er de rigtige troldmænd! Det er mig. Eller ikke ham der, men jeg er den rigtige troldmand. Hvorfor har du fået så lange arme i forhold til alle andre? Whoopty! Uff. Hagrid lige frem. Han er også en fantastisk karakter. Jeg tror min yndlings fra Harry Potter universet er Fred og George, eller en af dem, til det. Ham der ikke dør, skulle jeg sige. Wow, jeg blev kastet ind i frøen. Jeg vil ikke ramme ham lige nu. Okay, nu venter vi til, at han kaster en til. Nu. Haha! Pokker tag dig, Potter. Næste gang vil du ikke være så heldig.
As for Pokémon. Ah, det ved jeg ikke helt. Jeg synes mere... Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal synes om hans stemme. Jeg synes, han lyder underlig i forhold til filmen. Hvorfor løber de mod Gryffindors, siden Slytherin var den anden vej? Jeg er lidt forvirret. I mellemtiden bliver kollegietimeglassene langsomt fyldt op. Nå! Så er det de andre bare har fået flere tusind point, og så sidder jeg sådan et, jeg har 100 et eller andet, hahaha. Nej, sådan ser det i hvert fald ikke lige ud. Ravenclaw. Hvordan fik de 6 point forskel? Altså, jeg har kun fået lige, altså, 10 eller 5 point. Hufflepuff. Igen 66, what? Slytherin. 88. How? Gryffindor. Men noget, der ikke er helt færdigt, det er, at det kun er mig, der laver altingene. Det er kun mig, der optjener point. Gryffindor fører med kollegiepoeng. Hvad er det for noget fis? Kan Slytherin vinde kollegiepokalen for 7. år i træk? Ja, selvfølgelig kan det da det. Der er et eller andet, jeg går glip af, garanteret på et tidspunkt. For eksempel, at Fred og George bare skred. Og lad du være med at sige så overrasket ude. Har du aldrig været udenfor før? Hey Harry, rart at se dig. Åh, stakkels Hagrid. Det er Hogwarts udendørsområder, og jeg er selvfølgelig slotsforvalter. Du skal til botanikteamet. Professor Spire venter på dig i drivhuset. Kom ned til min hytte til en kop te senere. Hytten ligger på slottets udendørsområde. Nej. Jeg vil ikke dig ind. De låser mig bare ude. Okay, jeg skal skubbe til ting. Og jo hurtigere, jo bedre. Okay, go! Og jeg kan se bønner. Oh no. Godt. To på plads. Så mangler jeg kun en. Og så skal jeg under lymne hoppe hurtigt. Jeg har taget de to bønner. Bare luk mig i den. Harry Potter går jeg ud fra. Velkommen til botanik. Du kommer tak. I rette tid. Ja. Goddag, elever. Fik ikke selv lov jeg til at gå rundt. Jeg er professor Spire. Godt. Lad os lære, hvordan man laver en incendiobesværgelse. Se min tryllestav bevæge sig rundt på skærmen og tryk på symboltasten, den peger på. Jeg prøver, hvis du ikke lægger. Hver sekvens 3 gange for at lære incendiobesværgelsen. Sådan skal det være. Lad os nu begynde lektionen. Vær parat. Nej. Hvor starter du den? Der. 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 Ikke så godt. Der. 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 Det var godt. Der. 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 Perfekt. Sådan. Og nu bliver det svært. Meget imponerende. Prøv nu denne her. Det var godt. Fremragende. Perfekt. Ja, så lad den lagget her. Der var ikke nogen problemer åbenbart. Godt klaret. Du mestrer incendiobesværgelsen. Prøv at se, hvor nemt det er at lære besværgelsen. Man skal bare trykke på tasterne. Incendiobesværgelsen. Det er helt mærkeligt. Jeg bliver en magiker i aften.
Lad os prøve incendiobesværgelsen. Hvorfor er der så mange frøer? Jeg kan slet ikke huske noget af det her. Ro din tryllestav mod springbusknollen ved døren. Den der kan jeg godt huske. Har de rette symboler, og du vil få tryllekraft nok til at påvirke knollen. Okay. Incendio. Hvorfor, Ole Harry? 5 point til Gryffindor. I nailed that. Okay. Ham der, han står ligesom klar til, at jeg skal snakke derovre. Bog. %. Okay. Jeg kan ikke huske, om Fred og George står her på den anden side. Nej, så lad være med at gå den vej ind til videre. Men kan jeg så altid gå ind på skolen igen? Og er der nogen hemmelige gange her? Jeg husker, at murstenene skal se anderledes ud end selve de andre. Det lyder underligt at sige, men det er rigtigt. Okay, vi går over og snakker med drengen derovre først. For så vidt jeg kan sige, kan jeg ikke se nogen hemmelige gange. Har du været til Quidditch-træning? Ja. I år lader de selv førsteårselever træne. Du burde prøve. Jeg hører, du er ret god på en kost. Ah, nej. Du er ret god på en kost, hvad? Ja. Ha? Velkommen, herr Potter. Grib din kost, og lad os begynde træningen. Nej. Velkommen til Quidditch-træning. En af de mest spændende sportsgrene i magiens historie. Den søger, som fanger det gyldne lyn, vinder 150 point til sit hold. Det er årsagen til, at søgerne så ofte takles meget hårdt. I den første søgertræningstime skal vi øve os i at jage lynet. Prøv at flyve gennem de 10 ringe frembragt af det gyldne lyn. Du ved godt, jeg vil tabe. Okay, parate. 3, 2, 1. Hun hører ikke noget smags på. Lad det gyldne lyn flyve. Hun er ligeglad. Du er ligeglad, hvad jeg siger, dame. Og klarede den? For den indsats har du fortjent dine guldvinger og 25 kollegiepoint til Gryffindor. Wow. Okay, nu er det tid til din anden træningstime. Du ser ud til at have styr på at jage lynet. Nej. Lad os nu se, om du også dur til at fange det. Nej. Nu skal du flyve gennem 20 ringe, og dernæst trykke på X-tasten, når lynet bevæger sig mod din hånd. Okay, nej. Parat. Nej. 3, 2, 1. Lad det gyldne lyn flyve! Nej! Hvad med mig? Skal jeg ikke flyve? Ah! Man drejer sig skarpt hele tiden. Jeg føler, han var meget bedre i film, end jeg er lige nu. Hvorfor bliver de orange? Kan de ikke være lilla igen? Det har jeg lige vundet mig til. Med lag on i gør det altså ikke super nemt. Nej. Okay. Vent lidt, Thomas. Jeg skal lige fange det gyldne lyn. Ah, goddammit. Nail it. Sådan, det var ikke. For den indsats har du fortjent dine Thomas. Guldvinger og 25 kollegiepoint til Gryffindor. Det gør der nemlig. Der bliver spillet Harry Potter. I en Quidditch-kamp
Hvis søgeren, der fanger det gyldne lyn, nå, Thomas, nu har vi været igennem alle mulige spørgsmål. Til sit hold. Det er du klar til nogle spørgsmål? Den pågældende søgers hold vinder kampen. Lad os nu se, hvordan du klarer at jage og fange lynet, mens du suser om kappen med anden søger. Men du må lige skrive, om du klarer spørgsmålet. Hvis jeg ikke lige svarer, så er det fordi, jeg skal fange et lyn. 2, 1. Lad det gyldne lyn flyve. Jeg er aldrig klar. Hvorfor skal der være 30 ringe nu? Et eller andet værre computer og skubbe så meget til mig. Jeg har nok af, at lagger så meget på grund af, at jeg skal flyve. Ah! Og det her spil skulle være for 7-året. Okay, jeg spillede da jeg var 6, tror jeg, eller sådan noget lignende. Jeg ved ikke, om de gør det med vilje, at ham den anden skal blive langsommere end mig, men det hjælper der lidt. Åh! Puha! Kom her! For den indsats har du fortjent dine guldvinger og 25 kollegiepoint til Gryffindor. Så nemt det var, mand. Wow. Men Thomas, hvis du skulle vælge, hvis du skulle Hogwarts, du bare og du skal vælge, du er altid velkommen til kat, en frø, en ule eller en rotte, hvad for dyr havde du så valgt? Altså hvis du stadig er med. Der kommer ikke lås på. Jeg går ind igen. Jeg har fundet ud af, at jeg kan få 25 point for at flyve efter en gul ting. Velkommen tilbage, herr Potter. Lad os nu komme i gang med din træning. I den første søgertræningstime skal vi øve os i at jage lynet. Jeg tror, jeg lige vi havde gjort det. Gennem de 10 ringe frembragt af det gyldne lyn. Fremragende. Jeg kan se, du har fået guldvinger for din indsats. Vil du prøve igen alligevel? Nej. Okay. Nu er det tid til din anden træningstid. Du ser ud til at have styr på at jage. Nu skal du flyve gennem fremragende. Jeg kan se, du har fået en Quidditch-kamp. Det medfører som regel. Lad os nu se, hvordan du klarer at jage og fange lynet, mens du suser om kap med en anden søger. Fremragende. Jeg kan se, du har fået guldvinger for din indsats. Vil du? Nej. Nå, okay. Så det. Selvfølgelig, hvis man får point hver gang, man gennemfører, så er det da meget nemt at vinde trofæet. Men det er ikke det, jeg har lyst til. Nu skal vi ind og kigge på Hogwarts, og se om jeg har åbnet op for mange flere ting siden sidst. Jeg leder efter Fred og Georgesens scene. Og jeg ved ikke, hvor de er. Men jeg skal nok finde dem, det kan være, de står henne. Vi ser om ham der Severus Snape, han stadig står der. Harry Potter. Så. Men her var de ikke. Lede. Vi leder videre. De må stå et eller andet sted, tænker jeg. Stor sal. Kan også være, de står inde ved... Åh, ja, selvfølgelig står de inde ved billedet. Giver det ikke mening? Ja, der er i hvert fald ikke nogen. Vi prøver lige at tjekke billedet ud, som de står derinde.
Og ellers så står de nu. Ja, jeg tjekker alle steder lige nu. De skal lige passe med, de står henne. Nej, okay, vi går bare igen. Hvorfor prøver jeg ikke lige at snakke med døren? Døren, billede. Hvad er der opladet? Hvad er der? Stadig intet kodeord. Nej, jeg leder efter Fred og George. Nej, de var ikke i krypten, og så lige er længe derinde. Så lad os prøve at gå over til Gryffindor. Og lad os se her. Den dør er stadig åben, og det var der, vi var lige før. Så lad os tjekke ud, om de er hernede. Oh. Wingardium Leviosa. Kan jeg få 5 point igen? Vil jeg gøre det her? Nej, okay. Caput Draconis. Det han sagde. Tak for ørevoksmandsbølgen. Ah, okay, ja. Kodeord til portrættet af den gamle fornemme baron af Fissipop. Jeg håber, du finder det portræt. Det er besværet værd. Vi ses senere. Jeg har fundet det. Så vi gemmer lige. For nu har vi fået kodeord, og så går vi over. Og løser. Det. Hvad end det nu lige er. Og der er ikke flere herinde, vel? Nej, super. Vi fandt dem. Lad os så komme hen til det sted, hvor er bag et billede. Vi går hen til et billede og snakker med det. Ja, det gør vi. Det gør vi. Skal vi ind og sige noget med fysiopytte? Fissipop. Fissipop. Godt klaret, min unge herre. Det var det rigtige kodeord. Lad mig nu se, om jeg kan få disse gamle hængsler til at virke. Jeg har glemt, at der er bag billederne. Har en af dem, der har en anden koster meget? Åh, lige meget. Jeg vil afsløre for meget. Let og hurtigt. Yes. Så nu kan vi gå videre på vores færd. Du udsøgte Hogwarts. Nå, det er mine ben. Så lad os se, om der er noget, der er mig her. Hey, jeg fandt jer. Du har kodeord til portrættet, Harry. Hent os nogle blå multismagsbønner. Men pas på dig selv. Den er ret meget lettere for mig, den der. Og lad nogle sære væsener rundt derude. Okay. Min stakkels killing er faldet ned i brønden. Jeg kan ikke nå hende. Der er meget mørkt dernede. Vil du hjælpe mig? Hvis du kan finde brøndens bund, kan du måske finde hende. Så godt som jeg flyver, så kan det kun blive sjovt. Jeg har ikke brug for at drikke den, eller siger. Jeg har brug for at finde hemmelige indgangen. Men jeg ved godt, hvordan man kommer derned, men jeg har glemt, hvordan man kommer derned. Men jeg ved godt, hvordan man kommer derned. Jeg har været der. Kan jeg huske. Jeg havde engang en Pofsky, men Fred og George brugte den til smashertræning. Og så dræbte de den. Ja. Uanset hvad, hemmelig dør.
Ja, det vidste de nok ikke lige, at det var en hemmelig dør, den der. Hej Harry. Prøv at gribe alle Bertie's multismagsbønner. Men pas på springbusknoldene. Hvis de støder ind i dig, kan du miste nogen af bønnerne. Åh nej. Goddammit. De skal bare lade mig være. Man er kun 4. Goddammit. Man er stadig kun 4. Nail it. Godt klaret, Harry. Du fik samlet alle multismagsbønderne. Her er et berømte hekse- og troldmændkort for dit besvær. Tak. Dervin Chimpling. Ja, lad os lige høre, hvem han er. Han lyder som en chimpling. Dervin Chimpling, 1912, nulevende. Spiste en helt giftig tentakula og overlevede, men er dog stadig lilla. Sådan. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt, men sådan. Hvor er den der ting der? Kom. Det er noget med, du kan spise det hver dag. Det var nemlig også det, jeg kan huske. Det kan tage lidt tid, det her. Jeg synes da ikke, de selv. Altså, deroppe er de blå. Men de, når de kommer ud, så synes jeg, de ser lidt lave ud. Jamen, der er med herovre. Bare spise lige så tosset ved. Jeg skal kun have været 70 af dem der, så bare spis. Hvorfor kan du komme den vej? Sådan. Spis, spis den gris. I morgen skal du slagtes. Det er ikke rigtigt. Der er så meget mere. Så er der bare sådan ligesom et tomrum her, og så der. Altså nogle mange sjove ting, de har lavet dengang. Hov, der er Hagrid. Nå, der er du. Jeg håber, at du klarede dig godt til botanik. Det gik okay. Harry, kan du hente mig nogle ildfrø fra en sjælden plante i skoven? Nej. Planten vokser lige uden for Gargoyle-porten. Nej. Der har været sære hændelser i den sidste tid. Vær forsigtig. Nej. Jeg hopper direkte i døden. Den vej må jeg ikke gå. Vi gemmer lige hurtigt spillet.
Men så kan godt være, det bliver det sidste, jeg gør, inden jeg går i seng. Det er at hente den der ting der. For at lige så, hvor lang tid det tager. Kan jeg gå hen? Nej. Nå, så må vi gå i skoven for Hagrid, som ikke kan gå til Lundberg. Flippendo! Af vejen, Harry! Der er et kæmpe stort mund! Ja, jeg ser. Flippendo! Og det her maleriet er, ja. Vi tager lige en hemmelig dør først. Alle de mange hemmelige døre. Hej Harry. Prøv at gribe alle Bertie's multismagsbønner. Men pas på springbusknoldene. Hvis de støder ind i dig, der, kan du miste nogen af bønnerne. Uff. Hvordan? I hele hun blev jeg ramt der. Hvad? Jeg blev ramt uden at miste noget. Sådan der. Godt klaret, Harry. Du fik... Jeg fik dem alle sammen. Ja. Og du giver mig nyt papir. Yes. Danke. Papir. Kort. Newt Scamander. Altså, jeg er nødt til at høre dem alle sammen. Jeg kan virkelig ikke huske, hvem de er. Newt Scamander, 1897, nulevende. Han lever stadig. Berømmet forfatter til fantastiske skabninger og deres tilholdssteder. Newt Scamander. Wait, what? Det er Newt Scamander. Det skulle være ham for fantastiske skabninger. Ej, hvor sjovt. Det er slet ikke tænkt. What? Men er det før Harry Potter? Ja, det er det vel. Det er vel før Harry Potter. Jeg kan ikke huske. Jo, det er før Harry Potter. Fantastiske skabninger finder sted. Sjovt. Ej, det kan jeg simpelthen ikke lige komme over. Det har jeg aldrig nogensinde tænkt over. Prøv at se. Det er der, hvor jeg vil mene. Det her over en hemmelig port. Og det her, det er en hemmelig port, fordi stenerne er det samme. Men jeg er ret sikker på. Det var lige meget. Det var en hemmelig port. Jeg er ret sikker på, at det ikke er en hemmelig port. Jeg går ind. Det var en hemmelig port. Ikke nogen hemmelig port i en hemmelig port eller noget. Nej, okay. Jeg har ingen anelse, hvor jeg går hen lige nu. Der er bare en frø henne, og en hel masse af dem her, der... Okay. Ja, det var lidt mærkeligt. Nå. Men Newt Scamander var simpelthen... Han er simpelthen med i... Den her, som en gammel mand, halvskaldet. Åh, jeg hader den her gris. Kassa. Wingardium Leviosa.
Jeg tror, jeg har dræbt den. Men den var i live. Kun 3 for det besvær. Psst. Jeg fik 3 for at gå igennem en hemmelig dør, som fører over til en anden hemmelig dør. Nå, lad os lige se, om vi hurtigt kan finde de der lille frø der. Den glitchede fuldstændig lige der. Gå nu op! Aha! Det her, det kan jeg faktisk godt huske. Nemlig. Så det er noget med, at vi skal den chef løfte mig, så han kan sætte sig i den der. Jeg kan ikke kravle op af her. Nej, altså. Ja, kom du bare. Få det hele med der. Sådan der. Nail that, nail this. Du. Skal jeg sove lige nu? Kom. Sådan der. Tada. Tada. Træk lige håndtaget, Kronk. Badam bam. Så skal vi ned, skyde derovre. Skyde den dog. Jeg får den op igen. Åh, der kom en ny. Kan jeg tage? Du skal spise det der. Skal du herovre? Den er lavet i 2D-dimensionel hele vejen rundt. Med 2 vægge. Det går så hurtigt med sammen, det er multismagsbønder ind lige pludselig. Sådan. Nemlig. Ja. Jeg forestiller mig, at der er langt derom.
Og den vil virkelig vise mig helt... Åh, come on. Den behøver ikke at vise mig helt vejen. Jeg sidder her og gerne vil i sengen. Men det der lava, wow. Så realistisk. Se, de er lige der. Jeg skal bare hente dem der, så kan jeg gemme mig, og så går jeg nok i seng. Godt. Wow. Oi. Gik de stykker samtidig? Ikke særlig behageligt, når man tænker på, at det... Hvis de går i stykker på forskellige tidspunkter. Ja, du husker det her tydeligt, Claus. Det gør jeg også. Men jeg kan ikke huske, at de andre ting der, de der orange dimser der, jeg skulle hente dem. Sådan der, nælet. Nælet. Okay. Hop. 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 Ikke hop endnu. Ikke hop endnu. Ikke hop endnu. Nej, din tos er en dreng at være. Det er ligesom at stå på glatis jo med dig. Stop med at rende rundt. Uden nogen grund. Incendio. Skal vi lige klare den her? Okay. Incendio. Det lækker. Godt her. Goddammit. Goddammit. Okay, nu lader vi bare lidt tiden gå ud. Der er ikke nogen grund til at... Så prøver vi igen. Incendio. Jeg kan godt. Se. First try, som man siger. Det var godt. Så skal vi bare over og gemme. Ja. Der er en lysflaske lige deroppe. Så lad være med at græde. Så er det, fordi vi kommer aldrig her tilbage i hvert fald. Så. Forkert bare at dreje. Man klarer den alligevel. Nail it. Så. Og vi gemmer lige for en aller sidste sikkerhedsgangs skyld. Yes. Men så vil jeg nok sige tak for nu. Det var dejligt med dem, der så med. Og tak for dem, der kommer til at se med i fremtiden. Og tak for dem, der så med den her omgang. Husk at like og subscribe, hvis I kunne lide videoen. Og især hvis I ikke har subscribe før. Det er lidt underligt, hvis I subscriber igen i hvert fald. Og en anden ting er, I kan altid skrive i kommentaren, hvad I synes, der skulle spilles en anden gang. Lige nu så kører jeg i hvert fald Harry Potter 1 færdig, og derefter har jeg 2'eren, og så har jeg fået lånt 3'eren også. Så det er i hvert fald alle tre lige der. Og så vil jeg sige tak til Claus, som er med ind og skrive en gang imellem. Og hans YouTube-kanal står nede i beskrivelsen, så ham kan I bare gå ned og kigge på, hvis det er.
Og så vil jeg sige tak for nu. Tak for den her gang. Det var hyggeligt i hvert fald. Det var, tak til dig, Claus. Altid hyggeligt, når du er med. Så. Men en ting til jer, der kommer til at se med, hvis I når at se det inden i morgen, så livestreamer også i morgen, men der bliver det Biomutant, regner jeg med. Jeg ved ikke, hvor længe det bliver, men regner med i hvert fald. Det bliver en formiddag-agtig til eftermiddag. Yes. Så, men tak for nu.